Så smider du, hvad hedder det, iron deri, boss. Iron. Yes. Noget, Smid der iron. er... Og så smider du iron aluminium ore. deri. Ja, bare tag noget iron eller iron ore, så smider du aluminium deri også. Ja... Og så bliver det til alumite. Iron ore. Okay, der kan ikke være særlig meget. Okay, hvor Det er aluminium... Hvor er der aluminium? Kasper, der kan være rigtig meget deri. Du kan rulle ned af. Nå. Skal jeg lige se, om jeg gider starte igen herovre. Hvor er der noget aluminium? Det er der heroppe i. Det ligner lidt iron. Jamen, den snupper du så. Og hvad så, Topper? Hvad laver du i dag herinde? På Dogcraft eller hvad, eller på stream? Lige nu på stream, hvad laver du der? Jeg er på vej til at spille Dogcraft. Og hvad skal du lave inde på Dogcraft? Det ved jeg egentlig ikke. Kan du få et eller andet spændende at lave? Okay, hvorfor gider du godt lige load video nu, Twitch? Kom nu, Twitch. Hej Suxav, skriver. Suxav skriver, hej Jens. Suxav Graphics. En skærm og sort, ja det ved jeg godt, det er vist at spille op. Jeg ved ikke om det kører bedre nu, det burde det gøre. Jeg har sat kvaliteten lidt ned godt nok, men fra fuld HD til kun 720p. Har vi noget marble nogle steder, så jeg kan lave den der i gang færdig, eller hvad? Det ved jeg ikke. Vi skal have lavet et sortingssystem, Kasper. Det ved jeg ikke. Vi har basic ikke noget marble. Kan du ikke mine eller andet? Gå ned og mine noget. Jo. Holy shit, der er mange vindmøller her. Ja, men jeg var træt af, at vi konstant rendte tør for strøm i går. Vindmøller, de kræver basic ingenting at lave. Så... Og vind og bruge. White alert. Hvad så hvis det er vindstille? Hvad gør vi så? Det er der ikke. Der er sådan 24 vindmøller, de kan ikke engang holde en quarry kørende. Nej, der skal ingenting til. Hej Topper, skriver Jacob Yeti på min stream. Vent lidt, Jens. Jeg siger noget til mig. Hvad? Mr. Paulsen, der kan få lov at sige noget til mig. Det var bare en, der skrev, hej Topper, JR, siger Jacob Yeti på min stream. Nu siger hej Topper, Jens og Per. Hej. Hej. Hej Per. Jeg fandt noget marble. Og nu døde min pickaxe. Shit, der kom Slice. Det var så det, man kunne finde ud af. Hej så Slice. Fuck, Slice har meget liv, mand. Hey, har du noget pizza? Ja. På dig, Jens. Ja. Så spørger han, want a pizza slice? Okay, nu har jeg givet ham noget. Han fik noget pizza. Pizza for you. Så skal du skrive pizza slice. Pizza slice. Nå, hvad var det lige jeg ledte efter, Kasper? Nu har jeg glemt det igen. Jeg var ved at lave en drum. Det var det, jeg var ved at lave. Nå. Jeg krummer i din seng. Hvordan er det nu, man laver en drum? Der skal jeg bruge iron. Der skal jeg bruge heavy pressure plates. Hej, Topper YT. Hej, Topper YT. Løb, siger kyen. Det er Topper YT, OMG. Er det Slice, der står og hopper op og ned? Ja, han... Hvorfor du har lavet den der, som man rører helt ned? Det er fordi, jeg skulle bruge den til nedenunder. Ej, det var ikke pænt gjort, Creeper. Nej, men Essence bør ikke huske. Nej. Okay, Kasper, vi har noget... Pis! Vi har lavet et eller andet forkert her. Vi skal tømme alt det kobber herud, og alt det lort, der er herinde nu. Vi skal tømme hele smelter herinde, vi laver mere, okay? Så det pizza, de smelter, vi får det så flydende pizza. Tror jeg ikke. Nå, jeg skal have noget cola, så nu vil jeg åbne min 2 liters cola. Dåser, det er simpelthen for lidt for mig. Ja, okay. Det er 2 liter eller ingenting.
Åh, det er et pizzeria. Kasper, vis ham vores pizzeria. Hvad mener du, laver du noget? Gør det ikke? Okay. Jo, Så tager jeg jo, ham. så jeg er ved Så at tager jeg ham tage med. en gang. Okay, nå er du herovre. Eller jeg er lige bag jer, men jeg var i gang. Men jeg skulle lige lave en Ruby pickaxe her. Fanden kan jeg starte på, jeg hælder en vindmøllepark. Ja, det er en garagedør deri. Den er mega nice. Star Trek pizza. Jeg har ikke... Er Star Trek en film? Det er en gammel tv-serie fra 60'erne med sådan noget sci-fi noget. Er det ikke det der, som ham der Lewis skinner fra, eller sådan noget? Jo, Louis fra Jørgskast skinner derfra. Jo. Hej, jeg har min sleeping bag på mig. Sover bare på jorden. Nå ja, og dengang jeg døde med mine ting og alt det der, så var det selvfølgelig også med min Carpenters block ting. Jeg har en hammer. Jamen det er jeg ligeglad med, det behøver jeg ikke. Hvordan er det nu, man laver Carpenters block? Jo, det ved jeg godt. Det er sticks og wood. Nå, hvor meget, hvad siger vi med, vi har 36... Jeg har 36 af det her, vi må hellere sætte den i gang med produktionen af mere dej. Produktion, mere dej. Vi skal have Mere endnu mere dej. Vi kan simpelthen ikke få nok dej. Fuck, jeg bruger meget MI. Med Topper, kunne du ikke tænke dig at lave et ME-system til mig og Kasper? Jo. Har I tid selv? Nej, jeg har taget travlt. Jeg kan ikke finde ud af det. Den havde jeg lidt regnet ud. Ja. Den er ikke mit lokale pizza joint. Det er et high-tech pizzeria. Har I materialerne til det, eller hvad? Det ved jeg ikke. Kom over og kig. Du må godt komme over og kigge. Vi har sikkert masser af materialerne til det, fordi jeg har en digital miner, der bare står konstant og miner. Det er den der. Hvem skriver til mig? Jeg er sulten. Der er noget at spise. Det er for langt. Men det er worth it. Det er worth it. Ja. Jeg kan se, lige nu der står vi sådan set bare, og den spytter bare, fordi efter jeg opgradede kablerne i går til de der vindmøller der, den står bare og spytter dej ud. Så meget, at vi har over 11.000 dej lige nu, Kasper. Fedt, mand. Hvad har du gjort af den der cobblestone drum? Mulle Rosenmund, tror jeg der står. Tak for follow. Den står over ved de andre drums nu. Herover. Alle drums. Jeg insisterer lige nogle af jeres materialer og går tilbage og laver det. Okay, det må du meget gerne. Yes, Det er helt i orden. Fordi, jeg har ikke rigtig givet at sætte mig i gang med det, for jeg synes, det er noget, der tager alt for lang tid. Og Kasper han kan jo ikke finde ud af det, så hvis du gider, Tom. Nej, Mulle Rosenlund. Tak for follow før. Okay, vores slotstrum, den bliver nu tømt stille og roligt. Fedt, mand. Du kan også bare tage det slot her og bare smide direkte over i... Jeg tænkte, der er autocrafter for jer. Jeres pizzeria, ikke noget? Hvad? Det er nice, den skyder efter os. Jeg tænkte hvad fanden hedder det? Crafter. Koster de penge? Nej, ikke penge. De koster strøm. Ja, det er dem. De kræver ikke særlig meget strøm, de der lasers. Okay. De kan basically køre på en vindmølle, men så går jo mere strøm du har, jo hurtigere går det. Jo. Okay. Hvor det var der. Hvis på, om det skyder os. Men sådan en laser der, den kræver en diamond. Og masser af obsidian og så videre. Nå, jeg kan lige starte med at tømme vores... Diamond blade. Jeg tror også diamond. Diamond blade. Nå ja, hvis I vil se hvad Topper han laver, så gå over på se Toppers Streamerino. så gå over og se Toppers stream. Hej Peter. Jeg kan ikke finde Optifine inde i min, inde i mine controls. Hvorfor kan du ikke? Lol. Det mener jeg synes bare ikke, jeg kan finde den før. Lol. Vi har aluminium brass nu, noget vi bare overhovedet ikke skal bruge. Jo, vi kunne faktisk godt bruge aluminium brass til, Au, slice. Vi fedt. Tak for follow. Jeg har 70 followers. 70. Her, Topper, hvad er det, jeg skal have?
Hej Topper. Det var meningen, han skulle skrive hey, 100 p. Ellers ville det være lidt Kan akavet lige derinde. se. For Jeg helvede, tror mand. slet ikke være i den her verden her. Mushroom Island. Er det ikke det her? Er det ikke den der kortsverden? Er det ikke Mystcraft? Jo, det mener jeg, det er. Okay, godt. Men der står det Mushroom Island biome. Jamen, det er nok Mistcraft, der har lavet det til det, skal du se. Jens, Ja. har du meget forstand på Harvester og sådan noget? Planters og Harvesters? Ja, Ja, vil du se min? Du har 69 followers, så mig står der 70. Kom med mig, Topper. Hvor er du henne? jeg er over ved Sweet Farm. Det er bare fordi, at Den er min- ret dejlig min stor, ikke Harvester, også? Jo, min Harvester, den gider ikke... Du skal linke dem sammen. Der går et kabel nedenunder, hvis du går herned og kigger, så kan du se, der går et kabel her hele vejen nedenunder marken over til den, som sender seedsene tilbage. Du skal bare have en kiste ovenpå, harvesteren, som outputter det. Der outputter til det ovenpå. Den outputter for det der hul der. Det kan du ikke, det ved den ikke. Det ved den ikke. Det har jeg prøvet med, det kunne jeg ikke få til at virke. Hvis du sætter en kiste ovenpå den og får den til output til det, så vil den gerne. Findes der sådan et kabel, så jeg kan beslutte, at der skal køre 3 den vej og 2 den anden vej? Hvad mener du? Ja, hvis jeg nu gerne, for eksempel her, du kan se, at du har et, der går den vej, et, der går den vej. Ja, men du skal bare sørge for, du skal bare sørge for, at du for eksempel så har seeds over i den her. Just Olle. Jeg skal prøve at se hendes navn, så hej Just Olle. Du skal bare have seeds i din harvest, eller din planter, og så skal du bare have et eller andet materiale. Du skal bare have en barrel eller sådan noget med det andet, så outputter den kun til det. Fordi så det eneste sted, den kan sende. Er der filter i den der? Ja, der er sådan et filter inde i planteren. Nå, ja, der er filter inde i planteren, så du kan sætte, hvad der skal være. Jeg vidste ikke, at man kan bruge det. Nej, det kan du godt. Du sætter bare i, hvad du vil, så tager den sådan et hjørne af dem. Hej Mads Hartved. Og jeg har 15 viewers, det er en ny rekord. Wup, wup. Hej. Og så kan du også se min... Nej, jeg går tilbage for at lave... Topper, du kan også se, hvad hedder det... Du kan også se, det her det er så stort, du kan lave den med en emerald upgrade. Ja. Hvis det larmer lidt lige nu, så er det fordi det regner. Men min upgrade, den står til at increase med 3, så det vil sige, den går 1... Den går 3 mere ud. Ja, så går den 3 mere ud, okay. Ja, Jakob Jette, jo, jeg skal nok sige hej for slides. Jens? Ja. Hvorfor er det egentlig lige de der Jens-link? Hvorfor er det, at der ikke er et E på? Det er fordi, at det er lidt kortlinksting. Skulle jeg sige hej fra... Jakob I. Jakob Jette. GG. Slides. Ej, man kan sidde og tage lidt. Ja. Okay, jeg beklager, hvis det larmer lidt meget lige nu, men det regner, og jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det med det tag, vi har her. Så undskyld til streamen. Hvad var det, jeg var ved at lave? Jo, jeg var ved at hugge... Nej, det var jeg ikke. Jeg var ved at tømme et smelteværk. Tak til alle dem, der ser med. Det er vildt dejligt. Det var det sgu. Det er helt glemt. Jeg vil det mindste virke Moobot i dag. Det gjorde den ikke sidste gang. Min Moobot, den virker ikke i dag. Jo, det gør den faktisk. Jeg har fået det. Okay, og Just Olle. I skal helst ikke komme herover og have lavet en masse, jeg ikke har vist i video endnu. Okay. Det er helt i orden til slice der. Hvad var det? Faktisk at jeg skal have billedet. 18 viewers, siger Carlsen. Hej Carlsen, du må også godt få. Du må godt være mod, fordi du er Carlsen. Er det Carlsen? Back of Carlsen, det er Carlsen. Det er Carlsen. Okay. Det er Carlsen. Jeg vidste ikke, at det var den Carlsen. Det er The Carlsen. Hej Topper on the toilet. Hej Jens. Det har jeg lige taget et screenshot af det der. Vi har sindssygt meget af det her molten brass. Kyl til bukserne på igen. Skal lige hurtigt gøre noget, og så kommer jeg ind igen i streamen. Jeg skal lige gøre det her. Ja, Topper, du tager bare, hvad du mangler af materialer til at lave ind i systemet, ikke også? Ja. Jeg tror bare, jeg kun tager quartz for alt det andet, det har jeg. Ja, men ellers så tager du bare. Vil du sige hej til Slice for mig? Ja, øjeblik, jeg skal lige dræbe en zombie her. Jeg gider ikke blive ved med at sige hej til Slice for alle mulige. Det er bare akavet. Det virker bare mærkeligt.
Hvad Hej skriver fra... du? Du behøver ikke skrive hej, altså. Det er jo ikke... Og nu siger jeg heller ikke hej til flere. Ja, nu siger vi ikke hej til flere lige for nu. Fordi ellers så kan jeg ikke nå, ellers så får jeg ikke lavet noget. Vi skal have lavet alt det her. Hvorfor er det, jeg kan høre zombier, der bliver ved med at komme hen og dø? Kasper, har du fjernet fakler ned under jorden eller sådan noget? Det tror jeg da ikke. Hvor de kan spawne lige der. Jeg har ikke garanteret ikke flere fakler. Det vil jeg næsten ved med. Hey, jeg har 13 her. Nej, jeg laver bare nogle. Jeg har en masse, hvad hedder det... Nå, du har smidt nogle til mig. Tak. Fordi der er spawner masser af mobs herude lige nu. Topper. Ja. Kan du huske, da vi før, da vi lige offrede de der køer der? Ja, Det kunne være så godt. fedt at få det på recording. Nå, Hvor ja. det der græs bare blev til lille. Mads Hartved siger, spiller du kun Dogcraft hele tiden? Nej, jeg spiller ikke kun Dogcraft. Vi spiller rigtig meget Dogcraft lige nu. Fordi det giver bare rigtig mange viewers lige for tiden. Eller rigtig mange views lige for tiden. Vi kan også Hey, se to. en snebarn. Oh shit. Der er lag, og jeg har mod skeleton. Julie Alsbro siger hej. Hej Julie Alsbro. Det er fedt, det her toilet. Skal jeg lave et til dig? Det er det bedste i modpakken indtil videre. Bakoff Carlsen, det er trist, man ikke kan join. Sådan er det, Carlsen. Det kan være hyggeligt, hvis du kunne join. Men sådan er det jo bare nogle gange. Det kan man desværre sige. Så snakker jeg noget mad. Det burde du nok gøre. Hvad, Kasper, skulle du bruge marble? Men nu overvejer jeg det godt. Kasper, Okay. skulle du bruge marble? Ja, hvorfor ikke? Fordi så miner jeg lige det, der var her. Vil du slå på Kasper for mig? Nej, jeg gider ikke slå på Kasper. Kasper skal ikke slås. Shit, jeg har ikke indstillet vein miner. Jeg vil lave det der offringsteam. Hvad hedder det? Jens, har du set noget af det der Quiet Clear Glass og de der glowstone der? Det tror jeg sikkert, vi har et eller andet sted derinde. Et eller andet sted. Ja, det er jeg ret sikker på, at vi nok har. Nå, men nu er jeg alligevel hernede, så kan jeg lige så godt finde noget marble og noget til dig. Jo. Hvad laver vi? Vi laver Pers Pizzafabrik. Der kommer til at gå ud af F11. Det var ikke meningen. Det var F7, jeg skulle trykke på. Shit, der er mobs. Jeg tænker sådan omkring 600 vindmøller i min vindmøllepark. For helvede, det er sgu da mange. 600 lige frem, Topper. Ja, men jeg har allerede 24 nu, og de kan ikke køre min quarry, så... Så må du opgradere til noget andet strøm eller sådan noget. Ja. Det med, at vi skal seriøst have nogle flere fakler med hernede. Der er alt for mørkt nede i min linegang. For vokser de overhovedet ikke. Har du ikke en growth accelerator? En hvad? Har du en growth accelerator til de der krystaller? Nå, men det er ikke det, det er min... Jeg er over i min... Hvad hedder det? Farm ting. Okay. Jeg skal lige høre det med house. God tools er stadig ingen armor, Carlsen, du kender Kommer mig. lige om 5 minutter. Buddy Yeah. left your channel. Altså, de fleste kender mig. 100p. Hvad så? Det er bare i min chat. Har Slice.dk lavet Slice and Splice? Der skal I nok ind på hans kanal for at se det. Jeg vil ikke rigtig lige sige. Jeg kan ikke huske, om han har lavet det. Har han det, Topper? Det har han nok. Har Slice, han har vel lavet en Slice and Splice? Jeg har ingen idé om. Det mener jeg, han har. Eller jeg har en, men det er Hilde, der har lavet min. Jeg ved ikke, hvad han bruger dem til. Jeg ved næsten ikke, hvad det er. Det er sådan en, du kan bruge dem til at lave de der spawners igen, så de rent faktisk virker. Der kom Plenty, formerly known as Guldtissemanden. Yes. Det er bare best name i EU, mand. Ja. Hold nu kæft, jeg har meget lort i min... Så nu har jeg ændret det. Men den her house, den gider bare ikke. Jeg skal nok komme og kigge på det, hvis der. Topper. Ja. Jeg skal bare lige hente... Ja, det mener jeg. Jeg har set ham lave det. Ja, jeg mener også, han har en... Det virker. Virker den? Ja. Lækkert. Det var det, jeg sagde. Du skal bare outputte det til en chest, så virker det 100p. Ja. Det andet, det vil bare ikke rigtigt. Men jeg, Carlsen, jeg mener nemlig også, at han har lavet en.
Okay, vi skal bruge masser af marble. Hvorfor har jeg et general store sign? Jeg har nok ødelagt det der med Jeg skal skill. vende mig til, at jeg har fået mig en angel ring. Nej, det kan jeg nemt vende mig til. Det er nemt, Jeg det er bare skal dobbelt. holde musik. Ja, jeg skal holde mod. Ja, mellemrum inden. Ja. Du skal bare vente dig til, at det er ligesom kreativt. Ja. Og der er masser af obsidian her. Masser af obsidian lige her. Det må vi lige have fat i. Ja, ved du hvad, det gider vi ikke. Det er for farligt. Seriøst, er der ikke noget marble et eller andet sted? Jens, kan vi køre noget musik? Lige meget, hvor meget jeg rigtig gerne vil sætte musik på for jer, så kan jeg ikke rigtig, fordi jeg har ikke rigtig mulighed for at installere et eller andet på her, og jeg har ikke lige en playliste på YouTube, jeg gider at høre og bruge noget. Så skal vi bruge Spotify's webplayer, det kunne vi selvfølgelig godt. Topper, cover for me in 2 seconds, mens jeg lige disconnecter og sætter Spotify's webplayer på, okay? Ja. Ja. Hang on, everyone. Hi, stream. Hej. Okay, hvad er det den hedder? Den hedder Spotify. Den hedder hvad hedder den? Hedder den play.spotify.com eller sådan noget? Det ved jeg ikke. Spotify webplayer. Vi googler det bare. Spotify webplayer. Jeg kan ikke installere Spotify på. Den hedder play.spotify.com. Jeg tænkte det nok. Sign up with Facebook. Sign up. Join L. Sig hej fra mig. Sig vi streamer. Sig jeg også streamer. Eller, nej, bare lad være med det, fordi han hoster mig allerede. Det er lige meget egentlig. Okay, stream. Nu skal I så lige sige til, om det her det er for højt eller ej. Your music. Hvad skal vi høre, Topper? Vi skal høre et eller andet, vi må høre på Twitch, som er no copyright-agtigt. Vi skal høre... Du kan finde på Chrome Webshop. Jeg ved det godt. Sker der noget, hvis man bruger copyright? Ja, så kan du ikke høre lyden på Twitch på highlights og sådan noget. Er det kun votten, du skal det? Jo. Og jeg vil godt... Jeg plejer jo at downloade dem fra Twitch over på min YouTube. Og så bliver det bare flagget på YouTube også. Jeg har noget, vi godt kan høre. Vi kan høre alt fra Minecraft soundtracket. Jeg ved godt, de fleste af jer, I hader sikkert Minecraft soundtracket. I kan høre Hvad? Hvad? Ja. Ikke noget. Vi tog datid nu. Vi kommer ikke til at høre musik, som man kan høre i radioen og sådan noget. Fordi det, igen, det har noget med ophavsret at gøre, og noget med mig, der rigtig gerne vil have det over på min YouTube bagefter, for at have noget content derpå. Så den kommer vi ikke til at høre. Kom nu Spotify webplayer, hvorfor er du så langsom? Okay, vi kan starte med at høre noget... Hvad var det flere skulle egentlig? Det ved jeg ikke, han sagde bare lige 5 minutter. Nå. Vi kan høre noget, af det her. Vi hører den her, den er god. I don't think that there is any sound. Kom nu! Vi kan godt lige gøre, så I lige kan se med her. Kan vi det? Jeg har skærm der. Skærm. Sådan der, så kan I lige se, hvad vi laver. Hvorfor kan jeg ikke få det her til at virke, folkens? Find noget protein i Arana. Jamen, det overvejer jeg også lidt, Carlsen. Jeg prøver bare lige at få det her til at virke. Hvorfor vil den ikke afspille? Jens, jeg har lige sendt dig sådan et Twitch-link på streamen og på Skype også. Nå ja, multitwitch. Gå ind og se det. Du spiller det samme. Ja. Jeg delte også lige i Dogcraft-chatten. Ja. Hvorfor kan jeg ikke få det her til at virke, Topper? Hvis du ser min stream lige nu, så burde du kunne se, at jeg farter rundt på Spotify's webplayer. Det vil bare ikke spille noget. Kan du ikke bruge Spotify? Nej, der er ikke Spotify. Nu skete der noget. Jeg skal seriøst have slået Mubert ihjel på et eller andet tidspunkt. Og vi kan spørge altid. Også i bilen. Den ligeglad med. Godt, se, vi hører simpelthen bare lige det her. C418 med One. Fordi det er ikke Minecraft musik, men det er stadig god musik. Så det tager vi. Nu skal jeg tilbage på, væk fra skærm, tilbage på MC. Kan jeg blive mod? Nej, det kan du ikke, Tobias. Den er for høj.
Jeg gør ikke folk, jeg ikke aner, hvem er til mods. Jeg hedder Tobias. Nej, det var lidt mærkeligt. Ja, jeg kan nok ikke lave sådan en, der viser, hvad det bliver. Hvad så, Tober? Det er bare den her harvester her. Den høster ikke en sojabean. Nej, det kan godt være problematisk at gøre det. Den har gjort det før. Okay, det virker stadig meget højt, det musik her. Sådan der. Ej, come on. Nå, der virker den der i hvert fald. Det er altid nu. Til jer på streamen, kan I ikke lige se til, om I synes musikken den er for høj, eller hvad den er? Fordi jeg kan ikke selv lige høre den lige nu. Fuck, jeg aner ikke, hvor jeg er, Topper. Nu går jeg i gang med jeres ME. ting der. Ja. Fantastisk. Har du nogle af de der Crystal Growth der? Crystal Growth Accelerators? Ja. Nej, jeg har sgu da ikke. Jeg har ikke noget. Nå. Det er derfor, vi spurgte dig. Jeg er lige kyen. Kyen og den der, de har sikkert. Jeg låne nogle Crystal Growth. Hvad kan man gøre for at komme ind på Dogcraft? I kan ikke komme ind på Dogcraft. Ja. Men I kender også. Men I kender også, ja. Musikken er fin, skriver det ved mig. Den er fin. Ja, der er nok mest helte og kyen. Jeg er glad for, at musikken er fin, og I har fået noget musik. Hvorfor havde jeg ikke tænkt på det før? Kan du ikke skrue op for din mic? Jo, nej, det kan jeg egentlig ikke, men jeg kan snakke højere. Din musik er rigtig fin med mig. Eller din lyd er rigtig fin med mig. Topper. Der er nogen, der har sagt det. Jeg er lidt Det blev meget lav. lav. Hvordan sætter man Optifine på modded Minecraft? Du smider det bare ind i modded mappen. Topper, jeg er løst. Jeg kender dig, men kommer nok ikke ind. Nej, jeg fandt udgangen igen. Ja, desværre, Carlsen. Det er lige meget, hvor meget jeg rigtig gerne ville have haft dig ind, fordi jeg synes, du er hyggelig at spille med, så tror jeg desværre ikke, du får lov af Helte af den der. Også fordi der er så mange, altså vi er ved at være mange, der spiller herinde, er vi ikke det? Jo. Så jeg tror også, der er ved at være fyldt godt op. Vi er omkring 15 personer. Jeg tror, vi er 16 i Skype-samtalen, fordi der står, at vi er 15, men vi skal jo tage en selv med os. Ja. Okay. Altså og på I FTP. skal have en MA Crafting Terminal, en controller og en drive. Ja, og så skal vi have et drive, et harddisk eller 2 eller sådan noget. På Feed the Beast, jeg ved faktisk ikke lige, hvordan du smider Optifine ind i Feed the Beast. Nogle Optifine, eller nogle packs, tror jeg faktisk, det er med i. Jeg tror bare, det er det samme ligesom her. Ja, det er det nok. Prøv at sige mit navn. Kasper. Olle. Okay, jeg starter med at lave en Isaac. fuck. Okay, jeg fandt noget obsidian og noget marble også til Kasper. Ej, nu fuckede jeg det der op igen. Det er derfor, jeg har den her. Pronix, tak for follow. Det er 4 Skystone. Det er ikke bare sådan, har 632 af det. Fuck sake, mand. Hvorfor har du så meget Skystone? Jeg havde brugt bare Veinminer på en af dem. Ja, man skal ikke engang bruge det til noget, jo. Nå ja, det kunne da være, at jeg skulle starte mit donationsting der. Jeg tror ikke, det ville være en god idé. Måske jo til lige at åbne stream-tip. Hov. Jeg tror ikke, det ville være en god idé, hvis nu der er nogen, der har lyst til at donere. Jeg skal nok holde øje med det. Hvad hedder det? Jeg skal nok holde øje med min stream-tip. Der er ikke nogen, der har tippet noget til mig endnu. I kan donere. Der skulle gerne være et link nede i bunden af min stream. Jeg har fået en i dag. Det er ikke noget, I skal. I skal ikke donere. I må gerne. Jeg bliver glad, hvis I gør det. Så det gør blandt andet, at jeg kan få en bedre mikrofon, ikke også, Topper? Jo, det kunne være en god idé. Det kommer. Jeg har sagt, det kommer. Jeg skal lige til London først, til Minecon og sådan noget. Jeg har 2 flux også. Vi har sikkert også noget. Et eller andet. Vi har jo alt muligt shit herovre. Charts og netter og en redstone. Mange har egentlig tilbage netter, så jeg selv mange. Jeg har mange. Det er helt dejligt at lytte til det musik her. Jeg er så forelsket i C418's musik. Har du lavet noget med Magical Crops, Bionic Bunyan? Jeg har faktisk lavet lidt med Magical Crops.
Jeg har nogle coal crop og noget redstone crop. Jeg er ikke rigtig kommet så meget videre med det. Jeg har også nogle normale essence crops. Jeg overvejede lidt at gå i gang med det, men så er det sådan lidt... Får jeg nogensinde brug for det? Det tror jeg ikke rigtigt. Fordi I kan se, at jeg har en digital miner, og den er sådan basically fyldt min helt crystal chest op med alt muligt shit. Så... Det er sådan lidt... Jeg gider næsten ikke gå i gang. Det forstår du godt, det går i stopper. Jeg har også en digital miner. Jeg bare står og kører 32x32. Ja, det gør min også. Jeg har en Croy, der kører i Deep Dark lige nu. Ja, det gider jeg. Ja, jeg har 19. Jeg er en gammel mand. Jeg er en rigtig gammel mand i Ghost-Topper. Jeg skal til Kyen. Du er virkelig old. Det er jeg sådan hele, hvad er jeg 6 år ældre end dig eller sådan noget? Ja, det må jeg være. Jo, jeg er 6 år ældre end dig, er jeg ikke det? Jo, det er jeg. Jeg kan ikke tælle lige nu. Så gammel er jeg. Du kan lave nogle syge tools. Jamen, Slicer, han har jo de der... lavede han ikke det i sidste episode? Lavede han ikke de der Magical Crops tools? Jeg så ikke i episoden, men jeg så lidt af den. Jamen, jeg kan nemlig godt huske, at du kan lave nogle sindssyge tools. Hvor er du henne lige nu? Er du ikke over ved Kyen? Mig? Ja. Jo. Sådan der, det ser fedt ud. Hvorfor sætter du ikke dine miner ned i det Deep Dark? Fordi, jeg stadigvæk mangler at mine lige 1000 års lige her, så der er ikke nogen grund til at få den endnu. 1577, tak for follow. Ja, tak Osterpops. Jeg ved ikke, hvor hans factory det er nu. Essence Infused Tools er OP. Ja. Jo, vi er ved at tømme den her, så vi kan lave nogle tools til Per. Jeg tror, det der det er helst. Nej, det kan godt være, det er i Kyns factory, du er ved. Jeg ved det honestly ikke. Nu kommer jeg til at tage hans bog. Lol. Bum, bum. Og ja, det skarpe øje vil have bemærket, at jeg har lavet, eller at jeg siden sidst måske lige har udvidet mit MI lidt meget. Jeg ved godt, der mangler en episode, hvor vi laver noget ting i. Det kommer jamen snart. Kan du ikke lave nogle builds? Topper, hvor god er jeg til at bygge på en skala fra 1 til rigtig dårlig? Rigtig dårlig. Ja, tak. Jeg er elendig til at bygge, så det er derfor, jeg har Kasper herovre ved mig. Kasper, han skal bygge pizzafabrikken, jeg skal lave alle maskinerne. Altså, for helvede, jeg bor i et pink hus, eller et pink firkantet hus, med et alt for stort smeltery bagved. Det er jo ikke pænt, det her. Så jeg er... Er det ikke rigtigt, Kasper, der er en på min stream, der lige har skrevet, kan du ikke lave nogle builds? Er det ikke rigtigt, en af grundene til, at du også er her, det er fordi, du er god til at bygge? Og så fordi, at du gerne vil lære noget om moddet. Jo, lad os sige det. Det er nørdigt. Per, der er faktisk musik på min stream nu. Så ja, jeg er på en skala fra 1 til rigtig shitty til at bygge, rigtig shit til at bygge. Jeg ved faktisk ikke, hvor de bor nede et andet sted. Jeg har ikke engang map på den her. Jeg har ikke loadet noget mappet. Det skal jeg lige have fikset. 1096 og 256 map draw distance. Ja, så loader vi lige lidt mere map ad gangen. Tak, thanks to Puppy Dog. What you doing? I'm playing a mod pack called Dogcraft. Er det Spirit, du snakker med? Nej, det er Jens, der Kasper. Det er Jens! Ja. Hej Per. Hej. Nej, du skal sige det med den der. Hej Jens. Hej Jens. Hej Per. Det var den bedste voice, det der. Wow, der var lige skrætten der. Jeg ved ikke lige, hvad der sker for Spotify's webplayer lige nu. Fuck, hvor crazy lavet. Nå, det er det, der hedder kabelfacade, tror jeg. Ja, wow, hvad sker der for Spotify's webplayer lige nu? Ved jeg ikke, Jens. Fuck, han har meget cobblestone. Det var, jeg skulle bruge noget af.
Det fuckede bare lidt. Jult spiller med Spirit. Det kan godt passe. Har du en digital miner? Yes, jeg har en digital miner lige her. Den lavede jeg lige sådan på en formiddag, ikke også, Kasper? Ja, åbenbart. Fordi det er bare mig. Jens in a nutshell. Ja, det er bare mig. Fuck, det er vildt lavet det her. Hvad er det? Det er mod Formcraft. Jamen, de går jo amok med de der mods der. Per, jeg har jo et marble med til dig. Fedt. Jeg har lidt over 1,5 stacks marble. Jeg kommer lige over til dig med det. Hov, skal jeg fjerne de der døre, der sidder her? Eller hvad? De har kappet garage doors. Ja, det kan du godt. En smoker. Jeg synes, de er fede, de her garage doors. Synes du ikke det? Sig til Jens, han smager godt. Hvem siger det? What's the post? Smager jeg godt? Så er det... Lol. Så Hej. måtte jeg få noget marble. Ja. Hej Per, skriver Tobias DK11. Hej. Det er lidt marble, jeg har lige nu. Har du en chirsel? Ja. Hej så, damation. Så hvad, vi sætter bare de her garage doors, jeg kan ikke sætte dem på en slab her. Og det er ikke mit problem. Nå, du må godt lige få, skal du bruge flere slabs? Nej, der er nogle fuldblok der, som du bare kan sætte i stedet for. Tak. Fordi så kan jeg sætte garage doorsen op for enden nemlig, så har vi sådan noget, der ligner lidt en port. Det ser da godt ud, Jens. Det er heller ikke mig, der har bygget det her, vel? Det er sgu da Per, der har lavet det her. Nå, jeg vidste det, ja. Sådan der. Jeg elsker det her, Per. Så højreklikker man bare på det, så klapper de bare op. Bum, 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 bum. Sådan der. Hvor min... Hey, chat. Hvad er der med chatten? RIP chat. Chatten, den kører da fint for dig. Det synes jeg. Nå, det er ikke. Hvad Kasper, hvordan skal de se ud? Jens, hvorfor er det, at de her, ikke også? Først så var de sådan nogle der, men nu er de blevet sådan nogle der. Jeg har måske brugt den en gang derovre. Du ved godt, du kan tage hammeren og højreklik på dem, så kan du bare ændre dem. Ja, men det er bare irriterende, fordi at jeg skal bare kunne sætte dem, og nu er de her blevet ændret, og det er jeg irriteret over. Det forstår jeg godt. Okay, der er en, der skal top, og du tænker nok ostepops. Hvordan ved du, Jensen er godt? Og svaret er, det kan du godt at vide, hvor. Lol. Ja, så det. This might take a while, Kasper. Yes, you don't say. Nej, Jens. Skal jeg gøre det? Ja. You do it. Det er du mere professionel til, jeg er. Så fikser jeg lige det her. Sådan der. Fedt med en spag, skriver Carlsen. Hvad bygger I? Vi bygger Pers pizzafabrik. Også Per. Ja. Ved du hvad? Yes, sådan der. Perfektus. Skal vi... Der skal vel marble ind imellem den der. Så der skal marble her. Yes. Der, og så skal den 1, 2, 3, 4. Au, 1, 2, 3, 4, så det er der skal marble igen. Nej. Det er lige meget. Det er lige meget, er det ikke det? Sådan der. Nej, så kommer du til at gå... Sådan der. Nej, der var der. Ja, der, Per. Sådan. Fantastisk. Nå, jeg går over og tømmer smeltet ud igen. Du får lige dine blocks og sådan noget igen, okay? Okay. Værsgo. Whoops. Se er ude nu. Oh my god. Oh my god, jeg skal nok lave playlisten senere. Jens, vi har lidt et problem her. Flot hat, Per, skriver Ostepops. Cable. Altså, skal vi bare fjerne de der garage doors eller hvad? Igen? Vi kan godt have dem der, men så skal de være en længere ude. Ja, ellers skal vi rykke dem ind bagved.
Ja. Det kunne vi selvfølgelig også, det gjorde for de før. Jens, vi har et problem herovre. Hvad er det? Hvad gør vi her? Hvad tænker du? Jeg tænker bare, at vi lader den være, som den er, skal vi ikke det? Vi kan ikke rigtig gøre så meget andet. Ellers så kan vi gøre 2 sekunder. Jeg elsker seriøst Carpenters Blocks. Det er så godt et mod. Så kan vi gøre sådan her. Og så nu prøver vi bare lige også at gøre det heroppe. Og lige at teste, hvordan det ser ud. Ja. Nej, nu vender den. Nej! Sådan her. Nej, det er bedst uden. Jeg tror også, det er bedst uden. Jeg hopper lige på toilet. Okay. Hopper du på toilettet? Det synes jeg, du skal lade være med. Hele vejen derude. Nej. Hele vejen. Så underholder vi lige din stream imens. Jamen, jeg sætter bare noget musik på, så... Okay. Ellers så kan I komme over på min stream. Der er fest. Kom over til os. Der er mega fest, ikke også, Per? Der er vel lige så meget fest der. Ja, der er lige meget fest begge steder. Der er mega fest på serveren, men der er mega mange inde jo. Der er fest med Carpenters Blocks. Ja, og med Tinkers Construct og alt muligt. Nå, mens vi lige venter på, at 4 personer sætter lægger sig til at sove herinde, så tager jeg lige noget cola. Nej, jeg kunne lige til at ændre det, så nu skal jeg tage Nej, nu gør jeg det igen. Per, kan du ikke lige hoppe ind og sove? Måske. Så bliver jeg glad, hvis du gider gøre det. Pizza Party, skriver Tobias DK 111. Yes, der er totalt pizza party. Nå, er der kommet noget på streamtip? Det er der ikke. Skal huske, I kan donere til mig på streamtip. Hvis I har lyst til. Lige gå på YouTube og se om min video, den er kommet ud. Jo, hej tøsedreng, skriver Kyn. Hej Kyn, jeg hader også dig. Så du skal mobbe mig. Jo, jeg skal nok gå ind og se de videoer komme ud. Nej, Kyn, jeg kan godt lide dig. Det ved du også godt. Kasper og Bloat, Cassiopeia, UHC, sæson 5, episode 3, gå med jer. Den er ude. Ja, godt så. Kyn, gå. Nej, Kyn, du må... Kyn, we love you. Ja, we love you, Kyn. Kyn. Ja, Kyn Gaming. Hvad er det for nogle smiley'er, der er der? Det er Bram Kappa og Sombro Kappa. Jeg kan altså også lave Kappa. Jeg kan lave den Ultimate Kappa. Minico og Kappa HD. Dem kan I bare ikke lave. Lærer så bare rigtig meget. Må jeg få en pizza, skriver Tobias DK 11. Det bliver sgu nok lidt svært at sende dem derover. Hej så helvede. Jeg skal altså lige have sat op hernede på et tidspunkt. Oh shit. Så kommer der med noget antivirus update. Fucking computer, man. What the fuck? No. Så er jeg væk. Kom tilbage. Så kommer Kynsen ind på min stream og skriver, hej tøsdreng. Det gjorde han også for mig. Der bliver bare skrevet. Nå, det er mange online. Ja. Ja, vi er mega mange online. Jeg må se. Hvad hedder din computer? Det her det er ikke min computer, og jeg aner ikke, hvad det er for en computer. Honestly. Jeg kan godt finde ud af det. Vent. Kasper streamer ikke. Han er med som... Han er med på min laptop også. Det her det er en... Jeg ved, det er sådan en eller anden hjemmebygget computer, vi har her. Systemegenskaber. Det er en eller anden... den har ikke noget mærke, den har en Intel Core i5. 4 GB RAM på den her, det var sgu da egentlig ikke særlig meget. Og så har den Windows 8 1 Pro.
Det er det, jeg ved om. Hvad spiller du? Jeg spiller på Blockbuster som er en modpack lavet af Helland og Kyn. Nok mest Kyn. KXSXOX. Hvor mange viewers har vi, Topper? Ved vi det? Jeg har... Jakob Jetti skriver hej igen. Jeg har 22. Hvor mange har jeg? Månens tro. Det ved jeg ikke, jeg ser på multi-twitch. Men det gør jeg nemlig også lige. Jeg går lige over på mine kigger. Jeg har 15. Det er okay. Ja, Det er okay. Det er jeg glad for, drenge. Peeps. Noget. Så er nogle gange næsten færdig. Så må Jens sørge for at sætte glas og glowstone. Yes, har vi noget af det der quite clear glass? Så ved jeg det ikke. Ja, jeg har en masse quite clear glass herinde. Jeg har næsten en stack. Der er vist også noget glowstone herovre i. Ja, skal jeg ikke bare chisel det glowstone der, Kasper? Jo, det skal være til det der grå, hvide. Ja, netop det hvide glas. Jeg kan ikke se noget hvidt. Hvorfor kan jeg ikke se noget hvidt, Kasper? Nå ja, det er det der white frequency, er det ikke det, det hedder? Jo. Okay, nu står der vi offline topper. På multi-twitch. What the fuck? Nej, der gør jeg. Det gjorde der med mig. Nu kom min igen i hvert fald. Må være sådan der og sådan der. Sådan der. Har ikke lavet den op i loftet, har vi det? Jo, det har du faktisk lavet også. Det var mig, der lavede det, var det ikke det? Jo, det har jeg i hvert fald ikke lavet. Synes du ikke også, det var en okay idé at lave det op i loftet? Jo, det er fint. Fordi det tænker jeg, det kan vi altså lige så godt lave. Det giver også bedre lys. Hey, skriver I hello, I'm Tiffy. Okay, nu har jeg 4 Crystal Growth accelerator kørende. Sådan. Du er OP til det shit der, Topper. Det du er du. Jamen, du er OP til det shit der. Det havde taget også evigheder at lave, ikke også, Kasper? Hvad for noget? Det havde taget os evigheder at lave det Topper, han lige har lavet på ingen tid. Ja. Okay, Jens, at de her to, de er ikke de samme, vel? Nej, ja. Nej, det er Sådan der. Men det kan være, det er bedre, at vi har den anden. Kyln Shoes is now called den mandige El Gaming Channel. Lol. Ej, nu gik jeg forbi den. Så skal vi lige rundt om Ja, her. det tror jeg ikke. What language is this? This is Danish. Danish. The good old Danish language. The good old and beloved Danish language. Everyone loves this language. Yes. Rød grød med fløde. Hvad sker der for Vein-miner? Det virker heller ikke single player. Det virker fint for mig. Det virker heller ikke særlig godt for mig. Jeg vil lige prøve. Okay, det virker. Det virker fint for mig. Jeg har ikke haft problemer med Vein-miner i dag overhovedet. Det har sagt stop. Det gider simpelthen ikke hælde det mere. Vein-miner kan ikke lige hælde det mere. Okay, nu har jeg Flux Seed, så skal vi bare igennem ind til det der accelerator, og det tager bare 100 år. Ja, det tager bare evigheder. Skal jeg lige se, der var ikke noget der. Sådan der. Har jeg sat det over det hele nu? Oh, I'm Swedish, but I don't understand, but I can say trash can. You can say trash can, that's nice. It's skraldespand. Sådan der. Har jeg ikke sat quite clear glass alle steder nu, Kasper? Jo, det ser sådan ud. Yes, sådan der. Skal vi så sætte garagedøren? Ja, det kan vi godt. Jeg tænker, sætter vi dem ikke bare her? Der. Det var forkert sted. Det var et forkert sted, jeg satte dem. Det har du ikke set, det der. Jeg sagde der. Det må jeg åbenbart ikke. I think it hates me. Prøv lige at jeg må ikke sætte dem helt ind og stå åbenbart. Hvad fanden gør vi så? Det er der moon på. Men det ser næsten bare... det kan jeg heller ikke. Det skal sidde på en blok. Altså sådan der. Agtigt.
Jamen, så They laver vi bare high en blok Ethan ud, top så- again. Ethan. Du skal lave den helt. What Nå, was your jamen det gør screen? det lige så. Tak. Dame kan få så config. Master season model dangerous. And the chat. Okay, jeg har alt muligt lort i mit inventory, jeg bare skal af med. Jens, 2 4K stories, er det nok, eller skal der mere? Det ved jeg honestly ikke. Du må godt starte med bare at lave det. I love Danish. Jens, Ja, den har en fejl. prøv nu. Det prøver vi så bare at fikse da. Danish is a nice language. And a lovely Monster language. Cat sidder i min chat. Så Monster Cat i din chat, det er fordi du har købt den der Monster Cat abonnement, har du ikke det? Nej, jeg har fået beta-version. Nå, okay. Og så har jeg fået botten ind på mit channel. Så når okay. jeg sidder her i Monster Cat, så skriver de i chatten automatisk, hvad det er. Ja, ja. Hold nu kæft, hvor tager den meget strømmen en Crowy. Ja, hvorfor tror du, jeg ikke har et? Kasper, vi skal lige øjeblik. Jeg skal også lige ændre det. Se, sådan der. Hov. Jeg sidder stok. Nå, ikke længere. Oh shit. Sådan der. Ja, ja, ikke. Jeg har en kæreste. Ja. Nu vil jeg lige over at tømme mit inventory. Hvorfor har jeg så meget skrammel i mit inventory? Hvor jeg er god til at glemme, hvad det er, jeg skal. Du vil lave et MI-system. Ja, men der var en anden, jeg lige skulle tjekke inden der. Nå, jeg skulle tjekke, hvor vi også ned vi også. Can you talk Swedish? Nej. Nope, I don't speak Swedish. It's too complicated for my brain to process. It makes no sense at all, I think. Ej, jeg tror sgu ikke lige, jeg har lyst til Så er han noget fin. lige pt Wow. nu. Så du forlader os. Kommer du igen senere måske? Det kan det godt være. Det håber jeg. Det må vi se. Buddy disconnected from your channel. Så spiller vi bare ikke også, Topper. Jo. Når Kasper han ikke har lyst til at spille med os, så må vi da bare spille igen. Det gik jo også så godt sidste gang vi spillede. Nej, min Crowy har allerede fyldt 4 crystal chest op. Wow. Og den er kun nået sådan, måske 20 lag ned. Ja, har du lavet 64 x 64 Curry? Ikke helt, men det er hen af. Det er nok derfor så. Jeg går lige tilbage og laver sådan 10 crystal chest. Okay. Har du overvejet bare at hooke den op med en Tesseract, og så bare i direkte importen i Det dit virker hjemme? ikke. Der er sygt mange af bloksen, der bare ryger ved siden af. Og så er der nogen, der ryger igennem, men nogen, der ryger ved siden af. Det er virkelig irriterende. Ja, okay. Det er sgu da mærkeligt. Ja. Nå. Pau, det kan også være, at vi skal spille noget Casio senere. Så kan det være, at Per han vil være med der, tror du ikke det? Jo. Jeg ved bare ikke helt, hvad jeg skal lave derinde. Det ved jeg heller ikke nemlig. Det er også lidt mit problem. Det er altså det der med, hvad skal vi lave inde på Casio? Ja. Der Ikke at er det- mange flere ikke- muligheder i det her. Ja, vi har mange flere muligheder. Helt enig. Okay, Per har lavet det der. Jeg går bare videre med at tømme alt det her kover ud af mit MI-system. Jeg havde over 1000, molten copper ingots i mit i smeltery på et tidspunkt, Topper. Wow. Jeg har her mange materialer jo. Lige nu der har jeg 1, 2, 3... Jeg har for eksempel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Jeg har sådan 8 stacks silver over liggende, jeg bare skal have smeltet. Hvornår skal jeg spille CSGO igen? Det bliver nok først i aften, hvis jeg kommer til at spille det igen. Lige nu sidder jeg lige og chiller herinde. Lige nu sidder vi lige og chiller, ja. Ja. Og jeg er med. Vi laver dual stream. Jeg burde egentlig skrive, at vi dual streamer, Top, og det gør jeg lige på min Twitter. Jeg deler den, eller... Nej, det er jo ikke Cassiopeia, så jeg gider ikke dele den. Nej. Jeg gider ikke dele den på Cassios Twitter. Det er jo ikke Cassiopeia-relateret, det her. Ja, super Cassiopeia. Jo, men vi spiller jo ikke på Cassiopeia, så det er sådan lidt... Stream. Med Jens. Z12. Ny donation sound. Sådan. Så skal jeg lige se, så skal jeg lige have min telefon. Det var forkert, jeg har skrevet noget forkert. Så skal jeg lige have min telefon, så jeg kan logge ind på min Twitter. Høj, det er meget sjovere det her end i forhold til når jeg kun sådan lidt traders, som ikke skriver noget. Ja, altså
It's not complicated. Say, jeg elsker Minecraft. It means I love Minecraft. I don't know how to say that A. I think that's the problem. I can easily say, jeg elsker Minecraft. Because it's pretty much how you say it in Danish. But it's the A with the umlaut. I don't know how to say right. Ikke også, Topper? Det er sådan, det der A der. Hvis du ser i min chat, hvor hun har skrevet der. Med de her 2 prikker over, eller? Ja, the A with the 2 dots. It's quite difficult for me. Dual... Ej, jeg virker ikke mere oak. Wow. Jeg har mega meget oak. Ej, jeg har lidt behov for mere end endnu. Hedder det ikke bare Top of the Gamer på Twitter? Sådan der. Is it just A or what? I really don't know. Okay, nu har jeg lavet... der er så lavet 9 crystal test. Ja, vi kan lige smide det. Hvad fanden er donationstingen til min, Topper? Donationsting? Ja, donationslink til min. Kan jeg lige smide det ned i min. Skal jeg lige finde det. Nå ja, det er bare streamtip.t. Sådan der, så kan I altså feel free to donate. Så bliver jeg så glad. Okay, der må lige se. Donation link her, guys, hvis I lige skulle have lyst til at lige donate en 5 eller mere. Du har Twitch Alerts, jeg bruger streamtip, så kan jeg bruge min Stripe. Nej, wow, GG. Lige da jeg skriver linket, og så kommer Moodboard og sender en besked med... Ved præcis det samme, eller hvad? Ja, så bare med lidt mere tekst. Wow, jeg skal altså lige kigge, hvordan... Jeg kan ikke engang huske, hvordan fanden man får Moodboard til at sende de der links der. Du skal bare have nogle commands. Jeg har sat den til, at efter den til linjer og minutter, så gør den det. Nope, Google Translate it, then you can hear it. Google Translate Swedish to Swedish A. I should probably try that. I think. Men ja. Alt føles som Skip. Topper, du ved godt, jeg betaler jo teknisk set for... Jeg betaler faktisk lidt for Moobot. Jeg har jo for eksempel... Du så sikkert godt min kanal, eller der stod sikkert, at jeg hostede dig tidligere, gjorde du ikke det? Jo. Det er Moobot, der gør det automatisk. Det betaler jeg for. Det er sådan $2 om måneden eller sådan et eller andet, det er jo ikke slemt overhovedet. Synes jeg ikke. For Moobot. Så du siger under commands, og så command list, eller hvad? The mod pack is private, is in alpha, and the server is private, so you can't join. You can't. That mobilo. Donate tekst, doner til Jens. Control copy. Tak for follow, Niklas den seje. ME. Drive. Jeg har lavet en controller nu, så skal jeg bare lade drive. Okay, drive, det er ikke så svært. Nej, sådan der, så tror jeg har sat den til automatisk at gøre det. Thanks for watching Mimi Lol Player. Thanks, a lot. Redstone. Hej. Oh, Diamond. Vi er nede på 56 model copper, det giver 9, 18, 27, 36, 45, 54, så skal vi have 2 ingots ud. Men med ingot car, så kan vi tage 9, 18, vi kan tage faktisk til 6, 9, 18, Nuts Production, tak for 20, 36. Det har så også lige givet mig Topper over 2 stacks kobberblokke. Pænt vildt, ikke også? Christian B, jeg står for follow, så er det noget, Jens, jeg kunne ikke rigtig høre. Jeg har ud af de der var lidt over 1000 kobber, jeg havde, ikke også? Det har så også givet mig lidt over 2 stacks kobberblokke. Hvilket er pænt mange, jo.
Ja, den sådan der, så vi er med alle coveret. Jens, du skal lige sige det igen, der var en follow. For helvede da. Nå, men Topper, du ved godt, min 1000 cover, ikke også, Ingots? Ja. Det har givet mig over 2 stacks coverblokke. Wow. Jeg har 2 stacks og 13. Ja, Sepke, tak for follow. Sikke mange followers, du får i dag. Ja, jeg delte mig også, da jeg startede lige før, eller lidt efter jeg startede. Plus en hostede mig også. Hvem hostede dig? Per. Hey, det Nej, måtte Per. kan Ja, men Per han er god at have som host. Jeg har Ellen som host, den tror jeg nok. Men han streamer jo heller aldrig. Ja, follow højt. Der er nogen, der er spændende, der ser med. The Mission ser med. Hej The Mission. Og Carlsen ser stadigvæk med. Okay, jeg skulle lave de der tools til Per. Det er Alumite. Hvad har jeg her? Jeg har iron, og jeg har obsidian, så jeg skal bruge aluminium. Hellland og The Mission til dig. Lækkert. Og Twitch alerts. Monster Cat. Jeg har også Moobot. Moobot til at spille på min. Men det var Moobot. Nej, de der inscriber, de er irriterende, fordi man kan kun lægge én ting ind ad gangen. At det Ja, det er mega nederen. Det er mega nederen. Jeg startede klokken 2, vi har været i gang med. Se med indtil du stopper. Det er jeg glad for, Carlsen. Det er jeg glad for at vide. Jeg har ikke planer om at stoppe lige forløbet. Du har stadig 8 timer igen, Topper. Altså, jeg ved... Det er godt, det er 17, tak for follow. Du har stadig 8 timer igen, Topper. Jeg bliver ikke ved så lang tid, for det kan jeg ikke holde til. Nej, det er fint nok. Jeg ved, det er kun sådan, hvis jeg gør det 12 timer. Så gør det minimum 6 timer, og jeg streamer i 3,5 timer. Ja, jamen, jeg bliver nok ved i hvert fald et par timer endnu. Fordi, jeg synes det er hyggeligt, og klokken er kun 3:30. Og det er lørdag, og min kæreste er ikke hjemme, så... Ved hun egentlig godt, du laver YouTube og sådan noget? Ja, hun er rimelig ligeglad med det, men det ved hun godt. Ja. Hvis der er nogen af jer, der subber til mig på YouTube, så 1000 tak for det, fordi jeg har lige rundet 500. Det er jo helt vanvittigt, ikke også, Topper? Ja, det er lige pludselig eksploderede, det var fuldstændig for dig. Jeg ved ikke, hvad der gik galt, men da jeg startede med at lave Dogcraft, så eksploderede det bare. Det er også lidt derfor, jeg... beskrivelse på nogle af de andres... Ja, jeg står som samarbejdspartner med de andre. Ja. Det giver også en hel del. Så det er bare rigtig godt. Ja. Wow, jeg har bare sygt meget jern. Det har jeg også. You don't wanna know. Jeg har næsten 2 stacks blokke. Jeg har gjort alt klar til at lave en reactor, der er 7x7. Så lidt skriver Jacob Yeti. Og nu poster Moobot de rigtige links. Og det er jeg glad for, Topper. Med ME. Fordi det er literally det vi har lige nu, ikke også? Det er shit, og vi kan aldrig nogensinde finde det vi mangler. Vi farer rundt og leder efter ting i kisterne. Det eneste vi har system på, det er vores, alle vores ores og sådan noget. Fordi de ligger i 2 kister. Nu har jeg også ME block. Så skal vi bare bruge sådan. crafting til nu. Det er bare den dyre af dem. Ja, det vigtigste at lave til Per, det er vel at lave en det er vel at lave en pickaxe først. Tror du ikke, det var en god ting? Er du ved at lave Pers tools, eller hvad? Jamen, han mistede dem jo, da han døde nede under jorden. Ja. Han faldt jo ud igennem et Mishcraft-world nede i bunden. Han mistede alle hans ting. Jeg tænker, vi må hellere lave hans tools igen. Og vi skal have sand. Det har jeg ikke noget af. Nej. Og så er quartz. En af dem. Kom så. Den der. Hvad er det han plejer at kalde? Han plejer at kalde dem hakken, tror jeg nok han kaldte den her. Nu er der nogen, der går og fløjter ved mig, kan jeg høre. Det larmer nok lidt. Hvor du sidder og bruger din computer henne egentlig? Det er ikke min computer, jeg sidder på kollegiet, de har som stationær. Den bruger jeg til at streame på, fordi min egen den kan ikke streame. Jeg tror du bruger en lejlighed. Jeg bor på kollegiet. Så. Men min egen computer, den kan ikke streame, det er den slet ikke kraftig nok til. Jo, jeg kan streame med 4 fps. Det kan da ikke at sidde og... Jo, nogle gange er det ikke havde. Jeg optog også UHC her. Ja.
Det var også lidt akavet. Til gengæld er det dejligt, fordi nogle gange, så, hvis der kommer nogen forbi, så kan de gøre det. Craft a pattern terminal. Jeez. Hvad det står for en af disse, jeg har Grats. ikke husket. Congratulations. Ja. Hvad er det nu, du skal bruge til en tough? Jeg skal lave tough rod, så skal jeg bruge large plate, og så skal jeg bruge hammerhead. Jeg har en sådan mere. Hammerhead, hvad har vi af ting her i? Vi har 15 elemite En nu. scriber, en calculating og en silicon. Sådan der. Jeg elsker den musik her. Tak til dem i min chat, der sagde, at jeg skulle sætte musik på. Bam, bam. Jeg kunne måske... Nej, jeg har ikke Last FM kørt. Det kører ikke på... Last FM kører det på Spotify's webplayer. Det skal vi lige finde ud af, om det gør. Give me just one sec. Vi hører Total Drag i øvrigt, hvis I undrer jer over, hvad vi hører. Ja jo, den skulle uploade til Last FM, så kunne jeg teknisk set godt sætte den til at vise, hvad vi hører. Men det gider jeg næsten ikke. Jeg tror jo, at det her det bliver nok ikke klippet op og smidt op som episoder, fordi så går der lang tid, der kommer flere episoder igen her. Så det ryger nok bare op. Heldehunter.dk TV, tak for follow. Hey Heldehunter.dk TV. Tak for at se med og follower. Hej, skriver Jens 7975. Hej. Til dig. Up. Vi skal have til dem der. Oh shit, vi har ikke mere Alumite. Stå op klokken 02:50 i dag. Skulle fiske med en kammerat. Alle fiskene havde holdt fest. Du kan sted, for de vil ikke fanges. Wow, det var tidligt. Det er Mike Gamer 271045, der skrev på en video, at jeg glæder mig. Fedt. Wow, det var sgu da tidligt, Alien han var oppe i dag, var. Sådan der. 52. For satan, El. Hvad fanden laver du op så tidligt? Alt for tidligt, du er oppe der. Nå, skal vi se, om der kommer noget på streamtip. Det er der nok ikke. Nej. Der er stadigvæk 0 kroner på streamtip. Det er okay, jeg blamer ikke nogen. Jeg skal hej Jens. Hej. Heldehunter.dk TV. Jeg kan hoppe over og se, jeg kan skrive hej. Hej. Fancy. Ja, jeg har bare fancy med mit turbo, mit mod her, var. Ja. Okay, det er ikke så svært at lave. Hvis du gør det stadig klar til det, så kommer jeg over lige om lidt og sætter det op. Jeg ved fandme ikke, hvor fanden det skulle være henne, Topper. Det er jo lige det. Et eller andet sted i det pink hus her. Bare sæt det et eller andet sted, okay? Ja. Anywhere. Okay, Topper, jeg går lige på toilettet, så du underholder lige min stream. Er det jeg kan lige tage den her spørgsmål her. Nej, det er ikke FTB, det er Dogcraft. Dogcraft. Yes. Jeg er tilbage igen lige om lidt. Hej Jens' stream. Jeg håber, I nødt at se vores stream. Det synes jeg, det er skide hyggeligt. Bam. Der er ikke nogen pack, det er bare det er Dogcraft, som er en privat modpack, fordi den er i alfa, lavet af Hildan og Pyn. Så. Ja, der var en, der var lige så hurtigt som mig. Hvad jeg går og venter på egentlig?
Jeg skal også se, om det er færdigt op. Så der kommer noget om Pure. Burde det gerne. Nu skal jeg kæmpe bare hej. Det skal der også være plads til. Så er jeg tilbage. Yeah. Der er en, der skriver, se med til du stopper, eller skriver Jakob Yeti. Yay, det er jeg glad for. Folkens, vi genstarter hurtigt. Okay. Jamen, så kan vi lige disconnecte lidt. Mit te er koldt. Ja. Sådan er det. Nå, mens de lige genstarter, så ja. Så sætter vi lige sådan en pausebanner på. Ikke fordi vi holder pause eller noget, vi tager bare lige, lige 2 minutter eller sådan noget, så vi lige kan sidde lidt, ikke også, Topper? Så kan vi også lige tjekke Twitter og sådan noget. Se om der sker noget. Jeg ved hvem der streamer. Men 2 år, der skal jeg streame til Jens. Bum, bum, bum. Mit lækre pausebanner her, som tusind tak til Breum for at lave det banner der. Det er bare, teknisk set bare mit YouTube-banner. Ja, nu har jeg til nu den ude i det og der. Han har været en grill med Brian. Ja. Hvad? Det var Brian, der har lavet en hvad med Brian video igen. Ja, det lavede han i går, hvor han grillede, tror jeg nok. Grill med Brian, grillspyd og spærribs. Den er stadig ikke op. Hvilken mikrofon har du? Jeg har en Blue Snowball, som I kan se. Ja. Fancy, som er på en hjemmede arkitektlampe. Nu kan jeg bare overhovedet ikke i orden. Du har simpelthen en Blue Snowball. Hvad bruger den USB eller hvad? Den bruger USB. Så den er USB connected. Ja. Okay, fordi så kunne det nok godt være, at jeg køber sådan en, fordi hvad hedder det? Du skal bare ikke købe Ice-versionen. Køb den anden. Hvorfor skal jeg ikke købe Ice? Ice-versionen er billigere, men hvis du har en bedre tripod, så skal du købe den anden. Ja. Yeah. Jeg synes bogstaveligt talt, at den her tripod er elendig. Ja, okay, den er op igen. Så det kunne være, at jeg lige skulle slå det der pausebanner fra så. Jeg skal lige tjekke det her færdigt, så kommer jeg også ind. Og så siger vi F11 mode, og så de rene server. Jeg skal lige tjekke tuben, og så kommer jeg ind. Ja, der er bare noget, hvad hedder det, der er nok bare UHC. Ja, jeg skal nok opdatere playlisten senere. Det er jo sådan lidt ligesom mit job, kan man sige. Fuck, nu er mit HDMI-kabel irriterende igen. Dit cam, det skal lidt nedad, Tommer. Skal lidt nedad? Men mindre du sidder rigtig meget forover lige. Nej, sådan der, det ser fint ud nu. Det er fint. Der. Det er jo fordi, hvad hedder det, du havde vist længe, det blev meget forover. Ja. Hej igen, Mulle Rosen, Lund. Det blev bare spændende på mobilen. Du Skype eller hvad? Ja. Jeg synes godt, jeg kunne høre noget Skype, jeg tænkte lige, var det mig? Men det ikke, der skal ikke noget i min Skype-chat. Min fødselsdag køber jeg nok en Blue Snowball. Fedt. Jeg synes også, det er en god mic i forhold til, hvor billig den er. Jeg skal helt sikkert have en. Det er jeg lidt nødt til. Jeg har efterhånden så mange viewers på min YouTube-kanal. Hvad hedder det? At jeg ikke rigtig lader være. Hva? Jules har streamet i dag. Vidste du ikke det? Nej.
Det er heller ikke lang tid at streame. Nej, men du streamer ikke så lang tid. Jeg går ud fra, at Carlsen, du har helt sikkert været inde og se Jules stream, for det plejer du da i hvert fald. Please, kom nu med nogle visninger, hvor vi kan bare ud og se video. Det kommer. Rolig nu, Det Topper. gør lige sådan her. Ja. Gå lige ind og se den her video. Du kan se. Det er ikke engang fordi, at du har bemærket vores YouTube-kanal eller vores Twitter, den ikke poster video med, ikke også? Jo, yes. Det er heller ikke, hvor nødvendigt det var. Jeg synes nu, det var rart nok, fordi det gør jo det, at vi alle sammen får lige meget opmærksomhed på den til alt muligt. Så men den døde lidt, fordi YouTube har vist dræbt deres API til det. Jeg tror, jeg begynder op til 60 FPS i stedet for 50. Vil du begynde at optage 60? Ja. Men det skal du så have lov til. Jeg elsker, jeg synes det er så dejligt at se, hvor smooth det bare kører rundt, når man drejer kameraet, eller drejer sin mus og sådan noget. Jeg er enig, det er smooth. Det er jo bare ikke alle, der kan det. Kan I ikke spille på Casio, er der en, der skriver på min stream? Det kan godt være, at vi spiller på Cassiopeia senere. Vi ved bare ikke rigtig, hvad vi lige skulle lave derinde. Ikke også, Topper? Hvad? Der var en, der spurgte, om vi ikke kunne spille på Cassiopeia ind på min stream. Det er sådan, jo, måske. Vi ved bare ikke, hvad vi skulle lave derinde. Ja. Så det er lidt derfor. Vi ikke rigtig spiller på Cassiopeia. Alle mig, der er 7. Vi har lige nøjagtigt. Hvad? Må jeg prøve at lade det overleve, Topper? Ja, det gør du bare, Emma. I laver bare ting til Topper, og så bliver han så glad. Jeg bliver så glad. Ja. Prop med, jeg næsten stod 4 timer. Du har næsten streamet 4 timer. Hvad har jeg streamet? Jeg streamede halvanden. Startede jeg ikke klokken 2? Det er jeg ret sikker på. Jeg er ret sikker på, at jeg skrev, at jeg startede klokken 2. Jo, det gjorde jeg vist. Nu går jeg simpelthen ind og kigger. Så har vi min telefon her. Uploads. Dogcraft livestream kl. 14 har jeg skrevet. Jo, jeg startede kl. 2, så har jeg været i gang i 1 time og 38. Og vi har ikke lavet en skid herinde, basically. Eller jeg har ikke lavet noget herinde. Endnu. Det kan godt være, at vi lige skulle komme i gang med at lave et eller andet også. Og det ser jo vildt flot ud med den her indgang her ind til pizzafabrikken nu. Hvad så, Topper? Ganske streamer, tak for det. Vi flytter lige den her, den flytter vi lige herop, og så skulle der gerne begynde at komme weed ud i den, det gør der også. Masser af weed. Hvad, du havde fået din weed farm til virke, havde du ikke det? Eller din farm til virke? Jo, det mener jeg. Ellers så måske jeg skal nok komme og kigge på den, hvis det er. Jeg skal bruge mere flys. Nå, hvordan var det nu? Jo, det var... Ja, tilbage til multi-stream Twitch. Der er kommet nogle donations. Det er der ikke. Hvor god synes du? Hvor god synes du, du er til at få 1 til 10? Imellem en 6 og en 7, tror jeg. En Yeti, eller hvad? Nej, en snowboard. Nå, en snowboard. Ja, Yeti'en, det er vel den dyreste. Blue. Og en anden ting, du får ved at købe den der som ikke er ice, det er, at du kan vælge 2 forskellige modes, tror jeg nok. Ja, okay. Må vi se Kaspers hus? Det her, det er Kaspers hus. Kasper, han bor sammen med mig. Så. Ja, vi kan godt lige... ikke fordi der er kommet noget, som Kasper har bygget siden sidste gang, tror jeg ikke. Det er Kaspers hus. Mens elevator blocks. Det var en hurtig tur af Kaspers hus. Han er ikke rigtig Topper. Kasper, han har ikke så meget inde i hans hus. Jeg har ikke rigtig set det. Det er det lille røde hus, der ligger op på den anden side ved mig. Med hvidt tag. Det er Formcraft noget. Det der Formcraft noget. Det er Kasper, der har lavet det. Ja. Okay. Ja. Nå ja, jeg har sgu da nogle flere vindmøller. Det kunne da være, at jeg skulle sætte dem her. Sådan der. Mere windpower her. Masser af windpower.
Den her kunne stadigvæk godt bruge mere, men så skal vi fodre den med noget kul. Det kunne de selvfølgelig godt lige gøre. Så der, jeg burde seriøst lave en atomreaktor eller sådan noget, Topper. For IC2? Nej, ikke fra IC2. Overhovedet ikke fra IC2. Jeg gider ikke have et ruin her. Jeg skal satme ikke lege ved IC2 atomreaktorer. Det havde deres ikke at tænke sig. Hvad? Det bliver stoppet kyen. Står kyen lige i din baghave, eller hvad? Nej, han står nede i min kælder. Jeg tror, han skulle bruge noget til den der teleport for Draconium. Ah. Og sætte en destination, eller hvad man kalder det. Ah, okay. Jamen, jeg tror, han var også forbi med en masse, masse Enderium blocks til mig i går. Ja, ja. Havde du også fået en masse af dem? Det fik vi alle sammen. Det var egentlig dejligt nok, altså ikke lige fordi jeg ved lige sådan, hvad jeg skal bruge Enderium til lige nu. Altså det eneste, jeg kan bruge til det Tesserix. Ja, det giver også, hvis det er det eneste, jeg kan bruge det til, men de skal stadigvæk bruge flydende ender til det. Fordi der skal jo flydende ender ind i den. Men jeg elsker, hvis man dropper en, eller hvis man hopper ned i en spand flydende ender, ikke også, Topper, så bliver du selv TP'et et eller andet random sted hen. Jamen, det er genialt. Igen, jeg beklager lige, hvis I kan høre, det regner eller larmer lidt, så det er fordi, det regner lige nu. Det kan jeg ikke rigtig gøre så meget ved. Nå, vi kan da lige tage nogle af de diamonds her og lave om til, eller nogle af de diamond blocks her og lave om til normale diamond. Hvad har jeg mest log på? Jeg har log 1 på den der, og jeg har 450 levels på den der, 450. Jeg har faktisk lige meget på hver. Ved du hvad, vi tager bare den her, og så veinminer vi altså bare det lort her. Lad veinmine diamonds, det gav lige lidt over 1,5 stack. Så nu har vi også en crafting terminal, så skal jeg bare lave nogle hard drives, og så kommer jeg over. Åh, fantastisk, Topper. I love you so much for that. Jens hedder Jens Z123. Ja, jeg kan lige smide et link. Du kan bare smide multiswitch. Ja, I will do that. Ja, hvis vi vil se begge to. Hvis vi kun vil se mig, så er det... Eller bare gerne vil se, min Twitch-profil, så er det her. Det foregår. Ja. Yes, lidt over 1,5 stack. Diamonds. Lad os se, hvor meget væk jeg giver. Så nej, det er nok ikke så meget. Jeg går ud, eller jeg skyder på Alien, han råder med Applied. Der skal noget på Twitter. Og der er Nørik, der foretrækker. Hvad er de foretrukket? Det der toiletbillede. Nå, ja, det er også et kongebillede, det kan jeg godt se. Jeg har bare slået alle de notifikationer fra, som ikke er direkte til mig eller sådan noget, fordi ellers får jeg alt for mange notes på min. Det kunne du nok godt forestille dig. VSDK 111 tror jeg der står. Tak for follow. Er det Topper the Penguin du har på, når der kommer follows? Topper the Penguin? Ja, det er sådan en dansende pingvin jo. Nå. Så er der ikke nogen nye donations, det er også okay. Jeg elsker jer anyways. Du kan sætte en notification op. Jo, det burde jeg, men jeg gider egentlig ikke gøre det lige nu. Jeg har jo kan bare holde stream til åben her. Nu kan du simpelthen ikke mene, at du kører det ude ved siden af. Hvorfor gør den det? Hvad er problemet, Topper? Det er bare Crowley, der bare er virkelig dårlig lige nu. Jamen, det er også Crowley's, ikke også? Så ser jeg din og Jens på multiswitch. Fedt. Jeg lavede den faktisk også kun fordi jeg vil gerne have så sygt meget cobblestone. Hvad fanden? Skal du selv lave bedrockium eller sådan noget? Nej, det er bare for sjov. Jeg synes det er sejt, når der ligger sådan 1 million cobblestone.
Altså jeg gad godt have en, eller jeg kunne faktisk godt bruge cobblestone, for jeg vil godt have en bedrockium drum. Og den er pænt dyr at lave. Mulle Rosenlund skriver hej. Hej Mulle Rosenlund. Jeg kom til at fjerne hele framen rundt om min quarry, så der var kun den der går ned og så to til siderne. Wow, Topper, wow. Den burde egentlig rebuild det. Nej, det gør den ikke. Jeg kom til at vane mig ind det. Lol. Fuck, der ligger meget kobbel. Jeg kan ikke huske, hvor meget du skal bruge for bedrockium. Hvis I skal lidt helte.dk TV. Bedrockium ingot, der skal du bruge, en bedrockium ingot, der skal du bruge block of diamonds og 8 triple compressed cobblestone. Det er altså 729 cobblestone gange 8. Det er godt, så det bliver ret mange cobblestone også. Det er næsten en quadruple, er det ikke det, efter det? Jo, og hvis du skal lave en bedrockium drum, der skal du bruge 2 weighted pressure plates lavet af guld. Og så skal du bruge 6, bedrockium ingots og en cauldron. Til gengæld så kan den have 65.536 buckets inde i sådan en drum. Ja. Det er derfor jeg gerne vil have den, fordi den er OP til at holde ting som lava og sådan noget. Kom nu, der er seriøst meget lag på i dag. Okay, jeg starter med at lave 2 4K. Tak. Hvorfor er Dimension ikke mod? Det ved jeg faktisk ikke. Er han overhovedet? Dimension er faktisk. Den der. 4K. Oh my god. Fuck, jeg er confused lige nu. Er du confused? Hvad så? Jamen jeg ved ikke hvorfor. Jeg burde godt kunne lave det her easy. Ja, det burde du godt kunne. Okay, jeg skal bruge 2 af de der 4K, og der skal man bruge 3. Jeg skal også 6 1K storage. Ja. 6, det vil sige, at jeg skal også 6 logic. Så vi skal lige have en logic. Der er hvor meget iron har tilbage. Jeg har ikke mere iron tilbage dernede, så er det bare aluminium, der kommer ud nu. Jesus Christ, vi er altså ved at have meget. Fuck, vi har meget Yellorium, mand. Hvor meget er det? Ret mange stacks. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 stacks. Se lige hvor meget jeg har. Og jeg er ikke færdig endnu, fordi jeg har stadig flere i, jeg har stadig mere i, jeg har stadig mere års. Og så er hele håndet tilbage igen. Fedt, mand. Der er stadig mange flere i års med det. Igen, jeg beklager regnen, hvis man kan høre det, jeg ved det ikke. Jeg kan i hvert fald høre det. Jamen, der er noget regn her. Og fordi det er sådan noget lortet tag, der er her. Så. Ja, du skulle gerne bare selv hive de der ingots derude, det gør du også. Nå, jeg skal starte min playliste forfra. Hvorfor sætter du den ikke bare på repeat? Det her ikke. Hey Jens skriver Crocs.dk. Hej Crocs.dk. Altså er Moober død igen eller sådan noget, Topper? Godt at investigate that. Moober er død på min, tror jeg. Nu er det en god. Moobot. Okay, Moobot er stadigvæk i min chat, og jeg beklager lige den spam der. Jeg skulle lige se om Moobot var her. Okay, rejoin. Det kunne jeg ikke stave til. Rejoin. Der, gider du godt lige rejoin Moobot. Yeah, nu kører den. Heimatkip. Fedt, man. Jeg skal bare skrive rejoin. Hvad hedder Topper i virkeligheden? Han hedder Tobias. Gør du ikke det? Du hedder Tobias? Jeg er ret sikker på det. Hej Jens, jeg kan ikke høre regnen, skriver Heldehånd.dk TV. Det er jeg glad for at vide. Men det er bedre at være på den sikre side og så spørge jo.
Din base altid. Streamer du i dag, Hilde? Så har jeg simpelthen fået tømt mit smeltery. Det var alligevel imponerende, at det kunne lade sig gøre. Om 8 minutter er der 8 timer tilbage, hvis jeg skal køre den 12. Det kan du godt. You can do it, Topper. Jeg har gjort det før. Jeg gjorde det nogle dage før jul, og så har jeg slået 24 før. Tobias DK111 skriver flot navn, Topper. Shit, man kan manage users inde i Minecraft, hvis man klikker på deres navn. Det irriterer mig, at jeg dropper frames, selvom jeg gør det så tit, men jeg dropper stadig. Er det ikke imponerende, Topper, hvis du skrev noget, eller Topper, kan du lige prøve at skrive noget i min chat? Anything. Jeg sagde i Twitch-chatten. Nå! Jeg kan ikke manage dig herindefra. Jeg hører kun det der med. I Twitch-chatten. Ja. I min egen? Nej, bare i min. Og så skal det ind og på din stream. Hvorfor er du igen på multitwitch? Det ved jeg egentlig. Det er jeg. Ja, det er endnu. Her skriver Helde Hunter TV. Skal vi lige se, hvad kan vi? Vi kan jo begynde at smelte noget af det her. Top of the Gamer Test. Så kan manage user, er du ikke promote to moderator. Blev du ikke lige mod der? Jo, det gjorde du. Men du har vist allerede en mod herinde. Så der står mod, Top of the Gamer skriver min dernede endnu. Jo, nu burde du være moderator. Ja, se, jeg har lige lavet dig til mod. Inden for Minecraft da. Så er der Enderium til alle i offentlige ME-system. Cool. Han havde sådan 8000 Enderium ingots. Hvad fuck skal han bruge 8000 Enderium ingots til? Det er jo sygt meget Enderium. Altså. Og shit, jeg kommer lige om lidt, folkens. Jeg tager lige min telefon. Be right back. Oh fuck, Minecraft fucker. Okay, vi skal lige have lavet det her. Så vi lige kan få lavet det til Jens og Per. Okay. Yes. Nu har vi den der, så skal vi bare lige ind med det der. Så skal vi tjekke hurtigt Skype. Yes, okay. Ha en god dag derude. Okay, okay. Vi skal lave 6 af dem der, for så kan vi lave det til 4K, så de får 8K i alt. Okay, jeg er oppe på power nu. Lad os prøve at se, hvor langt vi kører den op. Næste ikke. Prøv at køre den på 700. Se hvordan det går.
Jeg tror, når Jens kommer tilbage, så håber jeg lige at hente noget mad. For jeg er godt nok sulten. Det bliver spændende at se, om vi streamer i 12 timer. Eller om det bare bliver... Ja, det bliver i hvert fald mere end 6 troldbager. Mere end 8 12. Sådan, så er vi kommet videre. Så har vi 6 af dem. Så skal vi lave 2 calculating. Ja, 2 redstone. 2 sand. Og en calculating. Vi har allerede en. Og man skal stadig bruge 2 af dem. Det var faktisk ikke meningen, at jeg skulle smide dem derind, fordi vi skal stadig bruge dem. Så vi tager sådan en redstone og... hvordan fanden det er med det? Jeg kan ikke huske det. Pure, okay. Det har vi jo. Nej. Genialt, kom. Lad os lave det. Sådan der. Og vi skal også lige have en silicon. Sådan der. Ja. Så er jeg tilbage igen. Det var lige min kæreste, der ringede. Mm. Så beklager lige til alle mine seere, der lige sad og tænkte, wow, det er boring at se på Jens spille. Har du Snapchat? Nej, det har jeg ikke. Jeg har, men I får ikke min Snapchat. Den er meget privat og hemmelig og secret og meget andet. Den har vi stadigvæk gang i det. Okay, vi kan lige så godt bare få sat den til at få taget alt det yellowing her. Hej igen, Jens, skriver Heldehunter DKTV. Hej igen. Hvor langt er der tilbage i den her? Er det musik her? I kommer på Post Success Depression, så er der stadigvæk et godt stykke tid igen, til den er færdig, den her album, tror jeg. Nå, Topper, skal jeg komme over og se, hvad du laver, eller du laver stadig bare indvig, gør du ikke det? Ja, jeg vil lave de sidste ting, så kommer jeg over. Lækkert. Lækkert, så kan jeg lige hooke den her op til sludge-boileren, så den bare lige står og boiler en masse sludge. Der er allerede 8 bucket sludge i den der. Så du ikke er aktiv på TS. Men vi kan også hoppe over til de andre på deres TS måske. Det er Server søger indkodetast 1, 2, 3. Lol. Det er måske bare lidt weird, hvis vi bare sådan, eller måske lidt rodet, hvis vi bare sådan lidt mange mennesker sidder og snakker på samme tid. Det kan du selvfølgelig have ret i. Ja, bare os to. Ja. Det er totalt chill. Chiller streams. Hvor var jeg i gang? Det var her, hvor jeg var i gang. Okay, Topper, godt råd. Lad være med at holde dig oppe af min sludge-boiler. Den poisoner dig vist nok. Okay. Så vidt jeg lige husker. Og ja, den kører på sludge. Det er farligt, det han har gang i der. Kyn. Hvad laver Kyn? Det er det der med indko. Tast 1, 2, 3. Fordi han har jo, hvad det hun hedder, Sofie. Lad os se, om jeg bliver poisonet det her nu, om det der om lortet, det bare går i gang med at work. Kom så, sludge! I see sludge coming. Sludge is coming. Sludge is nearly there. Og så 3 gaming. Har I fået mailen? Er der Trier Gaming inde, eller hvad?
Hej trier! I trier. I må gerne komme på TS, hvis I gerne vil være med. Feel free to join. Feel free to join. Det er også hyggeligt nok at have nogle andre med. Jeg føler, at jeg burde gå og lære noget mad. Det tror jeg, jeg gør. Lad det ned der. Gør du det, Top, så skal jeg nok underholde din stream imens. Ja, jeg sætter lige det her image-system op, og så smutter jeg. Ja, jeg kommer. Jeg skal lige have noget cola. Så holder Topper lige pause, så kan I komme over og se mig imens. Er du over ved mig, eller hvad? Vi kommer lige om lidt, er næsten færdig med mail. Okay. Det lyder godt. Vi sidder i... Jeg tror, hvad sidder vi i stream om 1? Gør ikke det? Jo, men det kan vi også se, det gør. Ja, det kan vi se, når vi døgner. Wow. Der var vi helt vildt der. Okay, Topper, jeg er sådan lidt... Jeg tror, jeg flytter toilettet, så sætter vi det derovre, i systemet. Okay. Vi skal bare køre strøm op til en af dem. Det er ikke noget problem nu. Jeg har rigtig mange kabler på mig. Jeg fjerner lige væggen her. Sådan der. Der er hul i væggen. Jeg burde snart begynde at rode med noget autocrafting. Jeg har bare overhovedet ikke sat mig ind i det efter den nye. Nej, det har jeg heller ikke overhovedet, og det er også derfor. Det er virkelig... Det er blevet forvirrende. Har du strømkabler? Ja, jeg har både enhanced energy conduits og energy conduits. Jeg tænker bare, at vi starter bare lige med energy conduits, fordi jeg gider ikke til at fjerne alle dem her. Har du nu gift? Hvorfor skal det? Det er der vel ikke nogen grund til. Ikke du lige tager mig. Så er der ingen grund til at komme ind på en stream og bare skal holde mig kæft. Nej, det vil jeg ikke sige. Oh shit, jeg kan høre en Topper. Topper is... Oh fuck, det var Windows-testen. Topper is love, Topper is life. Hvem skal jeg det? Nå. Hey, kommer du ikke bare... Hvis du er over ved mig, du skal bare op ovenpå. Tag elevatorblokken op. Hej. Bare prompt det et eller andet sted her. Ja. Anywhere. Der var den. Jeg troede, jeg havde glemt den. Fedt. Fedt. Hvad skal vi bruge en Crystal Growth Accelerator til her? Det er kun, hvis vi skal lave ting selv. Nej, men det var lige en blok, jeg lige skulle sætte. Nå, okay. Jeg kan godt fylde resten ud, nu kan jeg ikke det. Jo. Godt. Fordi så gør vi nemlig lige det. Der har du stået. Tak Topper. I love you so much lige nu. Jeg elsker dig. Fu Pierre, mand. Jeg har bare så meget over. Nu skal jeg bare fylde det her op med lort. Skal jeg hjælpe dig med det? Det ved jeg ikke. Nej, for jeg tror ikke, det er ikke alt, der skal have ind i. Så gå nu, ved du hvad, Topper? Nu skal du have lov at gå ned og lave noget mad, som tak for hjælpen. Her også. Yes, jeg går ned og lave noget mad. Så underholder jeg din og min stream, og så tømmer jeg, eller med at tømme kister her. Og plonk det hele ind i den der. Og så må vi se, om vi skal ud i at lave flere eller mere storage bagefter. Jeg kan ikke lige kompakt den der lidt. Sådan der, det var meget bedre at se på. Hvis nu vi bare lige tømmer det. Back. Yeah, see you in a moment, Topper. Se, det vi simpelthen bare gør, det er, at vi tømmer simpelthen bare lige alt det her ud. Vi tager den der ud, og så tager vi tager også bare lige min hakke ud, fordi, så kan vi bare lige smadre de kister her, når de kommer i overskud lige om lidt. Sådan der. Shit, vi har allerede næsten fyldt en af dem op med ting. Sort by number of items. Fordi jeg ved, for eksempel sådan noget som det der, bare ind med alt det skram der. Jeg har ikke noget at bruge det til nemlig. Kom så, kiste.
Okay, vi skal have nogle flere eller storage ting her bagefter. Det må vi så lave sammen med Topper jo. Ind med Pers ting der, og så tager vi den der ind med alt det der. Nå, jeg har fyldt den op. GG! Det var jeg eddermame hurtigt til. Nå, ja, vi må så lave nogle flere nogen. Er der nogen, der skriver noget i Toppers chat? Jeg tror lige, du skal have en timeout bag 2000. Det er ikke pænt skrevet, det der. Det må du godt lige holde væk fra chatten, tak. Okay, MI4. Okay. 4K. Storage cells. Jeg må have Topper til at hjælpe med at lave noget af det. Fordi vi har seriøst allerede fyldt den der op. Jeg ved godt, at vi kan tage noget af alt det her ud, fordi jeg skal bruge alle dem her nemlig. Et af de her kabler, jeg skal også bruge det der, og jeg skal bruge mine tools. Jeg skal faktisk også bruge min flying ring. Og toilettet kan vi også godt lige tage ud. Den der, den der, den der, den der, den der, den der, kan vi også tage ud. Vi kan også tage alle dem der ud, og vi kan også tage det der ud, og vi kan tage det der ud. Så kan vi da i hvert fald nok lige tømme noget mere kiste. Og min golden bag of holding, den har jeg på mig. Der kan vi smide i hvert fald det der ind i. Tænker jeg bare lige, sætter vi bare lige toilettet op igen. Det sætter vi bare lige... Hvad sætter vi det her og sådan noget? Den der, det der kabel der, og den der... Og en ned der. Sådan der. Sådan der. Se, nu bliver der lidt mere plads der i. Hvis vi så bare tager os meget, vi kan have det der smækker ind i. I vil ikke have den der. Nu går der det der ind og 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 ind. Med alle de ting der, vi får aldrig måske brug for dem jo. Så væk med det shit der. Den fyldt op igen, det er den. Woohoo! Det er alligevel imponerende, at vi har fyldt den her op. Hvad har vi her i? Vi har alligevel lidt af hvert, og fluid conduits, dem kan jeg faktisk også godt lige tage ud, for dem skal jeg bruge. I will need them, og min potato cannon. Så lidt bier gider vi ikke have derinde, fordi de fylder bare rigtig meget. De fylder en type per bi. Så I får altså lige lov at ryge derover igen. Skal vi lige se, hvad der sker i Toppers chat lige nu? Der sker ikke rigtig noget. Men igen, 1000 mega mange gange tak til Topper for at gide at lave det ME-system til mig. Det er jeg rigtig glad for. Og nu har jeg fået tømt lidt flere kister heroppe. Vi skal så bare have tømt endnu flere kister. Hvad kan vi mere tage noget af det her, og nogle af alle de saplings her, der også bare ligger og fylder. Og dem der, og alle de her DecoCraft hanging bridges, kan vi vel også tage med derop. Kom der ind i. Oh shit, vi er ved at være færdige med det album her nu. Det har jeg faktisk en hel en til. Potatoes skal jeg selv bruge. Også, der kan vi smide den der ind og den der. Nej, det kan vi ikke. Hvorfor er den? Hej Topper, jeg har allerede fyldt harddisken op. Vi skal bruge ret mange flere. Er det noget vi kan klare? Kan vi det? Ja. Sådan jeg er ikke engang færdig med at tømme kisterne op ovenpå endnu. Og så er der stadig 3 kister nedenunder.
Det er bare dem, der hedder 4KME. Ja, bare lav 4 af dem eller sådan noget, hvis du kan. Du tager bare tingene over for mig, ja. Ja, men jeg Hvis der er skal noget, lige spise min mad her. Ja, jamen det er jo. Du stjæler bare ting fra mig her. Fordi, hvad hedder det? Ja. Vi ender bare med at rende tør for, eller jeg har allerede rendt tør for plads. Fordi vi kan lige så godt lave det nu, fordi så kan vi få smidt alt muligt lort deri. Tænker jeg. Jeg gider ikke komme an med en Pam's Harvestcraft ting deri, fordi, hvad hedder det, det er der ikke nogen grund til. De fylder bare alt for meget. Dem er der alt for mange af. Og alle mine ores og sådan noget, dem kan jeg lige så godt lade være nede i, du ved, kisten, som det er nu jo. Ja. Ja. Ui. Der er en PC kommet. specs. Prøv at vente 2 sekunder. Min grafikkort til Nvidia GTX 770. Er det ikke 770? Det er et lækkert et. Jeg kan ikke se det på grund af min mad. Nej, jeg går bare lige ind i egenskaber her. Ja. Computer. Egenskaber. Jeg kan vist en 1K story til fælles ME-hubben. I fælles ME-hubben. Tak, Helte! Må jeg tage den? Min processor er en Intel Core i7 4770. 3,4 GHz. Og så er 8 GB RAM, og så mener jeg det er 760 grafikkort. Det er sgu da okay. Du må gerne hjælpe mig med at lave det. Der er rimelig meget ting, der sådan skal... Ja, okay. Det er fælleshubben lige med, du må sætte ned, der ligger ikke noget herinde. Jo, der ligger det 1K ME storage, det låner jeg lige, eller tager jeg lige. Ja, jeg skal nok hjælpe dig med at lave det, det er slet ikke det. Jeg skal lige se, min den er der. Okay, så kan du i hvert fald godt tømme det meste af den kiste her nu, tror jeg nok. Yes, så er vi færdige med næsten tømt alt det op ovenpå nu. Det er bare min madkiste, men den heroppe, men den tror jeg bare, at vi lige vil lade være med at tømme for nytopper. Ja. Det vil lige tage noget af det, jeg ved, jeg har meget af, som ligger og fylder rigtig meget. Selv. Og ind med det der, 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 den der, den der, den der, den der. Og hvad laver det kul heroppe i? Okay, vi skal altså så over og se, fordi jeg skulle da mene, der også er alt muligt shit herover, jeg egentlig også bare gerne vil have med. Jo. Too much shit. Topper, hvorfor har jeg så meget lort? Vil du samle på lort? Det er helt impressive, så meget skrammel jeg har, mand. Det er helt vildt. Virkelig. Hvad skal jeg bruge alt det shit her til? Jeg ved det ikke engang selv. Det er det værste af det hele. Whoop.
Se, dig og dig og dig og dig og dig, og ind med dig og dig. Og ud med potatoes. Ind med det der. Hey, Drumix Tracks, skriv det lige om lidt igen. En command der. Jeg laver den lige hurtigt. God ting. Shit, jeg blev lukket ud af streamset. Jeg kunne også lave den. Burde jeg egentlig ikke også lave den? Jo. Newbot. Sådan. Den kendte Newbot tydeligvis ikke den der. Write it again if you are not Danish. Skriv den igen. Hej Mads Hartved. Ja, jeg skal lige ind på Newbot. Okay. Og så skal jeg lige lave den der. Jeg skal lige spise det her, og så sætter jeg cam på igen. Ja, det er fint. Og nu kommer der en god sang på min stream. Det er den bedste sang på hele album her. Det er også den sidste sang på albummet. Det er Tsukino Koibumi. Hvad er Cassiopeia? Det er en dansk whitelisted SMP server. Command please. Okay, command multi. Nu kan det godt være, at musikken den bliver lidt for høj, men det er bare så god en sang. User joined your channel. Hvem var det, der kom der? Hvem er det? Det var mig. Hej! Hej. Mikkel Trygger. Ja. Skruer lige lidt ned for den musik her. Og så drengen, eller Mikkel. Ja, hvad? Hvordan går det? I skal huske, det er stream det her. Ja, det ved jeg godt. Hej. Hej hele verden. Hej. Eller de mennesker, der nu ser med. De 17, der ser med på min endda, det var da helt imponerende. Jeg har maling ud over det. Sådan. Lækkert. Er der ikke sådan en eller anden command, som man kan få? Okay, jeg får lige Uber til rejoin i chat. Hedder inde på Dogcraft, ikke? Jo, det gør vi. Ja. Du kan lige... det kan jeg ikke engang her, så skal jeg lige herover. Du kan lige få et link til vores multi-twitch her. multitwitch.tv. Jeg skulle mene det der, det burde være rigtigt. Men jeg er helt dårlig til at stave. Okay. Findes der speed upgrades til Applied Logistics ting? Der er speed upgrades til Applied Logistics, det ved jeg godt. Det, så bliver de bare hurtigere. Jamen findes der det? Ja. Altså til de der bosses, så de kan extract mere og sådan noget ad gangen. Det er ikke fordi de er voldsomt gode. Så lige meget. Nå, came på igen. Der. Det var det der med, hvad var det? Jo, jeg var ved at tømme alle mine ting her. Sådan. Join chatroom, er der her nu Moobot? Så der bare spam i min Moobot der. Moobot er her nu. Se, nu burde de kunne bruge blandt andet om... Ja, 17 er ret meget for mig. Jeg burde kunne bruge dual, nej multi tror jeg nok. Hej Trier! Gaming i min chat. Game? Jeg ved faktisk ikke om game den virker. Rasmus 798p. Jo, den burde virke, den står der hvor. Jeg kan i hvert fald bruge den, tror jeg nok. Game. Hvis it's game, okay. Game Minecraft. This could not be said. Try again later. Nå, Moobot kan ikke lide mig. Moobot hader mig, topper. GG. Ja, nå, jeg kommer over til dig nu og hjælper dig med at lave det der. Ja. Du